Om ingen af dem kunne se noget stof, ønskede de ikke at blive set på som fjolser, og rapporterede tilbage til kejseren, at stoffet var prægtigt. Så kejseren tog afsted for selv at se på det. Men jeg ser ingenting, tænkte han. Men han ønskede ikke at blive set på som uegnet til at være kejser, så han gav sin fulde godkendelse. Se her, kejserens nye klæder er klar, råbte de to svindlere endelig og hævede armene, som om de holdt noget op. Deres majestæt, de synes måske, at de overhovedet intet har på, når de er klædt i disse klæder. Men dette er disse fine klæders fortrin. Hvis deres majestæt nu elskværdigt vil tage deres klæder af, vil vi klæde dem på med deres nye klæder foran det store spejl. Derefter tog kejseren sine klæder af, og svindlerne lod som om de klædte ham i hans nye sæt tøj. Da han beundrede sig selv i spejlet, var alle enige om, at kejseren så prægtig ud i sine nye klæder. Derefter tog kejseren afsted på sin procession. Men han har jo slet ingenting på,